Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Soul Silver. Vi er godt i gang her, vi er inde i et gym, og i sidste afsnit så fik Thomas lidt tæsk. Så jeg er lige ved ude lige at heale ham op igen, så vi kan bruge ham igen, fordi vi har brug for de levels til Thomas, fordi han er super god mod de her dudes, som bruger fighting type dudes, og det er altså kamp dudes, vi skal op og kæmpe mod. Som altid, så må I meget, meget gerne efterlade et like, og så dele den her serie med jeres venner. Okay, ham er, han frygter ingenting, fordi han er rimelig vild. Han er en martial arts dude. Okay, er du klar, Mr. Black Belt? Okay, han har sort bælte, ham er hård fyr. Level 27, det kan så godt være, at Tom Solomsa får tæsk igen. Jeg er lidt... Der er et eller andet med, at Thomas bare ikke får lov til noget som helst der. Det er godt nok stressende. Hvad har vi overhovedet, der er godt så? Det her, det er altså... Det er noget af et problem. Det virker som om, at de her Pokémoner, som bare er gode mod alt, hvad jeg har. Og alle mine planer om at få... hvad er det? Mark Punch. Alle mine planer om at få Thomas op her til at blive god, de bliver ligesom ødelagt. Hvorfor får den intet skade? Wow, Nanoi får altså også tæsk her. Jeg tror, vi skal ud og heal op igen. Det, jeg er ked af det, drenge og piger. Det her, det bliver en af de gange, hvor vi bare bliver nødt til at gå ud og heal op igen. Hvorfor bruger en Ice Punch? Det er jo dårligt. Okay, vi tøede ud. What? Jeg skulle lige sige, at det sker aldrig, at man bliver frosset. Men så skete det alligevel lige her. Hvad er det for noget? Hitmonchan er nede. Vi får en masse XP. Nice. Okay, hvad er det her for noget? Okay, vi bliver simpelthen nødt til at få... Vi bliver nødt til at prøve at få Thomas op. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, men faktisk så havde Thomas fået lidt mere experience. Han var et højere level end i går. Det er ens mor igen, der ringer med ting og sager. Okay, hun har sygt mange ting til os. Det kan være, at vi skal tjekke op på det igen så. Stop så. Hun ringer mere end min mor. Ej, nu ringer jeg til hende. Stop. Okay, jeg havde faktisk... Ja, det er fint. Okay. Okay, ud af den her. Jeg havde helt glemt, hvor meget irriterende den der ting er. Den der mobiltelefons opringningsting. Har I nogle dejlige mødre, som ringer til jer hele tiden? Det må jeg lige svare mig på i kommentarfeltet. Jeg kan godt mærke, at jeg har optaget en del afsnit de sidste par dage. Min stemme er ved at blive lidt kogt. Men måske er det også, fordi jeg har været nede at svømme, og det er altså lidt koldt udenfor. Så det kan også bare være derfor. Okay, vi kører. Ja, yeah, Tom Solomsa er tilbage igen. Jeg håber lidt, at vi snart får Fly, fordi... Altså, nu har jeg sagt det et par gange, men Fly kunne altså have hjulpet os ret meget i den her kamp. Det virker ikke som om, der er en mart her, gør der det? Der er ikke et sted, man kan købe ind, vel? Det ser sådan lidt dødt ud i den her by. Det ser virkelig, virkelig tomt ud. Så vi har ikke nogen mulighed for at købe flere potions. Vi har ikke nogen mulighed for at købe revives. Kritisk, siger jeg. Vi prøver lige at gå den her vej. Okay, der går en dude deroppe. Okay, og vi skal stoppe for vandet sikkert deroppe. Hey dude, kan du lade være med at have Ice Punch? Okay, mine sindssyge hænder, eller knytnæver skal nok slå det ud, siger han. Ja, det er godt med dig, mister. Okay, endnu et Black Belt, han sender ud en Mankey. Der er level 23. Hey, noget vi måske kan slå her. Okay, pluk. Ja, det minder mig, jeg tror slet ikke, vi har fået lov til at angribe med det her angreb endnu. Så vildt er det. Okay, pluk. Okay, Mankey. Get down! Yay! You went down! Yes, vi fik Mankey ned. Det er jeg totalt fan af. Endnu en Mankey. Vi fortsætter med at kæmpe her. Det er vores lod her i livet. Okay, et stykke Screech. Stille og roligt. Okay, 23. Okay. Det er ikke nok til at level op. Til gengæld så ryger Thomas ikke ned den her gang. Jeg har bare fået misbrugt Thomas fuldstændig i den her let's play. Han har godt nok fået nogle tæsk. Okay, level 25, det kan vi også godt tage. Et stykke pluk. Pluk. Kom så. Lidt mere. Kan vi få lidt mere?
nej! Hvad er det for noget, det her? Jeg kommer aldrig til at vinde, når Thomas får så mange tæsk. Hvorfor gjorde det så ondt? Jeg tror, jeg bliver nødt til at have en anden øje. Kan vide, om jeg overhovedet kan slå den her gymleader, når jeg får så mange tæsk hele tiden? Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg mangler virkelig den psychic-pokémon. Jeg begynder at tvivle om det var en overhovedet var en god idé at bytte min Drowsy footet dengang til Machop, fordi jeg har ikke rigtig kunne bruge Machop siden særlig meget. Og en psychic-pokémon kunne virkelig virkelig være brugbar lige nu. Altså, dude, står du ikke i vejen? Er det ikke meningen? Jeg skal nok ned. Jeg er ked af det. Vi bliver nødt til at gå ud igen. Jeg er simpelthen så ked af det. Det er frem og tilbage her, men sådan er det. Der er ikke noget andet at gøre. Det er et totalt kritisk punkt her. Jeg er totalt bange for det. Det virker som om, at det er også fordi, jeg simpelthen ikke har lyst til at tabe igen. Jeg vil så gerne gennemføre et Pokémon-spil, uden at vi wiper. Det er sket. Det er som om, det har været sådan en eller anden forbandelse, der har været over mig de sidste par gange, jeg har spillet Pokémon. Fordi i hver enkelt serie, så har jeg wiped én gang. Og det er kun én gang, jeg har gjort det. Og det har altid været på grund af sådan nogle sindssyge tilfældigheder. Det har været en gammel dame i Moon. Og hvad var det der? I Omega Ruby, der var det godt nok min rival. Det var måske den mest fair ting, for der gik jeg videre, uden at jeg havde regnet med, at han var der. Og han havde lidt for vilde Pokémon. Og det var måske den eneste, hvor jeg tænkte, okay, fair nok. Det er vildt, at de gør så meget skade. Okay. Ej, vi bliver nødt til at kæmpe mod dem alle sammen. Hvorfor de bliver ved med at gå sådan, at man ikke kan gå rundt om dem? Ord er meningsløse. Lad dine knytnæver gøre talearbejdet, siger han. Okay, mester. Det er fint med dig. Black Belt Knob. Okay, et stykke med chop. Og vores... vi er stadigvæk højere. Vi er ikke højere level end ham. Please, one shot. Okay, det blev det ikke til. Focus Energy. Okay, fedt. Han booster sig selv. Det kan vi godt bruge til noget. Et stykke blok. Ja, ned med dig med chop. Jeg kan ikke bruge det her til noget. 400 experience points. Endnu en Machoke. Vi bliver ved med at battle her. Vi har virkelig... Jeg tror altså virkelig stadigvæk, at vi bliver nødt til at få ham her op. Please over halvdelen HP. Ja, måske lige præcis. Lige, okay. Er vi heldige? Vi kunne godt bruge crit her. Jeg er ikke sikker på, at vi får ham. Det kan være, han lige er i det sidste rød. Var det 50% det der? Det der angreb, det gør mere skade, hvis man har lidt HP, og han har så lidt HP, han overhovedet kan. Okay, det var slet ikke nok alligevel. Der kunne vi faktisk godt have brugt crit attack, men det har vi ikke mere. Okay, vi 700, er det nok til et level? Det er nok til et level. Okay, alt hjælper lige nu. Alt hjælper. Okay, vi fik den op ned. Din noob. Nej, okay. Vi fik ham. Lad os se om vi kan komme op nu. Der er ikke nogen knapper, vi skal trykke på eller sådan noget her. Det virker meget, meget mærkeligt det her sted. Ej, vi kan komme op her, og så kan vi trykke på et eller andet her. Ja, jeg vil gerne trykke på den her. Ja, vi klarer det. Så vi har kæmpet mod alle, og nu kan vi kæmpe mod gymleaderen. Jeg håber, vi er klar. Jeg tror, jeg har en eller anden nane fornemmelse om, at vi måske får tæsk her. Han har... Jeg ved sgu ikke, hvor mange han har af Pokémoner. Vi må bare prøve. Hvis jeg får tæsk, så er det bare sådan der. Jeg skal åbenbart altid have tæsk en gang. Men der er faktisk en ting, jeg kommer til at tænke på. Vi har en masse bær. Det kunne være, at vi skulle faktisk for en gang skyld give nogle bær væk. Fordi det her, det er... Det er, hvis det er på tide. Okay, det er slet ikke... Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Jeg fælder på et weakness of foes, super. Okay, det gør slet ikke det, jeg troede, det var det her. Det gør nogle helt andre ting. Recover from poison. Okay, det er faktisk sådan en ting, som passer på dem. Men jeg har ikke nogen mod... det gør simpelthen det, at det beskytter en Pokémon mod dens de angreb, der er super effektive mod den. Men vi har ikke nogen bær, der gør det ved fighting. Så vi er screwed. Okay, dude.
Åh, vi prøver her. Hvad siger Chuck? Han siger, vandfaldet ramte mig lige i mit hoved. Ah, hvorfor stoppede du vandfaldet for at falde ned på mig? Du har lige ødelagt min træning. Jeg bliver nødt til at advare dig. Jeg er en meget stærk træner, og jeg træner hver dag under det her vandfald. Hvad? Har det ikke noget at gøre med Pokémon? Det er sandt. Come on, lad os kæmpe mod hinanden. Åh, jeg synes ikke, det er gået særlig godt mod de her dudes, vi har mødt indtil videre. Så det her, det kan være vildt. Okay, han har to Pokémoner. De må være højt level, så. Et stykke Primeape. Level 29. Det er ikke godt. Vi er kun level 25. Double team for ikke at blive ramt. Okay, det her, det bliver en douche. Det bliver hårdt, det her. Super effektivt, og han er stadig hurtigere end mig. Jeg er avoided angrebet, han har brugt Rock Slide. Det vil sige, at han er super effektiv mod min Pokémon. Ej, nu kunne jeg godt have brugt Quick Attack. Han bruger en Hyper Potion. Okay, og vi rammer sikkert ikke nu på grund af Double Team. Double Team gør det, at han er svær at ramme. Ja, vi ramte ikke en skid. Hvor er det sindssygt, at jeg... Okay. Han har brugt en potion til gengæld. Det er altid noget. Et stykke plug. Jeg ville sygt gerne have haft... haft Jens frem og det her, det er one shot. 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 Det var et one shot. Jeg tror jeg tager kroner frem. Ej, det her, jeg kommer til at tabe den her kamp, tror jeg. Jeg tror jeg kommer til at tabe. Vi bliver nødt til at, hvis vi får Primate ned, så skal vi have den anden den næste Pokémon, den skal vi have den skal være paralyseret. Det bliver vi simpelthen nødt til. Kom med. Nej, en withdraw. Oh nej. Okay, det er helt anderledes end jeg regner med det her. Er det en virkelig fighting? Det må den jo være. Skal vi prøve at skifte? Jeg var bange for at Sudowoodo, men Jens han får tæsk nu. Vi bliver nødt til det. Den skal paralysere, så skal vi have strøm på den. Surf. Okay, jeg tror ikke det er særlig godt. Hvorfor bruger den overhovedet surf? Hvorfor gør det så ondt? Overlev, please. Overlev Jens. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Okay. Vi er stadig i det her spil. Vi lige har brug for den her paralysering. Vi har brug for at restore til... Vi bliver simpelthen nødt til at bruge en max potion her. Det er ikke noget, jeg er fan af. Okay. Jeg skal have fuld held. Og så håber han ikke... Vi skal lige se, hvor meget strøm vi kan give ham nemlig. Okay, han... Nej, hvad er det her? Hvad er det her? Jeg troede, det var sådan noget, hvor den lavede en runde op. Helt seriøst, hvad var det? Okay, han gør det igen. Okay, kom så. Okay, han har produceret. Please, vær mere produceret. Okay. Nu tror jeg, han slår. Så gør han ikke det? Eller er det den pose? Nej. Okay. Det var faktisk her, vi skulle have brugt Thomas til at nappe et bær. Hvor er det sindssygt. Og den er produceret. Det er vigtigt. Jens har bare fået lov til at stå der. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Kom så, crit. Den er produceret igen. Hvor er det sindssygt. Kom så, Jens. Ja, Jens. Jens, du er the man. Okay, 600 XP. Fuck, det er fedt. Okay, level 30. Lækkert. Nanoy fik også experience. Fedt, så har vi et ekstra level på ham. Nu har han Primate inde. Den er ikke paralyseret. Jeg vil virkelig gerne have den paralyseret. Jeg skifter til Nanoy. Jeg tror måske, Nanoy har mulighed for at gøre noget her. Han har ikke fuld liv. Han har brugt én potion. Jeg har måske én potion tilbage. Han er næsten nede. Det havde jeg glemt.
Vi har ikke tabt endnu, siger han. Okay, Chuck. Der var Hyper Potion. Jeg skulle have healet. Hvis Nanoy er ved at gå ned, så bruger jeg tiden på hele Rock Slide. Er det godt med mig? Nej, det er ikke. Er det? Det er bare standard. Standard, okay. Vi giver mere skade end Primeape. Jeg tror måske, vi har den her. 7-9-13. Vi har også mange flere Pokémoner. No. Nej, ikke endnu, siger han. Okay. Endnu et Rock Slide. Jeg er ikke fan af de her Rock Slides. Stop så. Kom så. Kom så. Surf. Okay, vi fik Primeape. Primeape nu. 900 experience. Chuck er nede. Hvor er det sindssygt. Og Flaffy udvikler sig. Ej, det er næsten en perfekt afslutning på en vild performance af Jens. Tak, Jens. Ja, level 30. Og det er Ampharos. Nice. Jeg elsker det her udviklingstrin. Den ligner bare slet ikke nogen af de andre, men det er nice. Fik Ampharos. Og Thunder Punch vil den gerne lære. Endelig et nyt angreb. Ja, vi vil gerne lære det. Det er til gengæld et fysisk special angreb. Jeg tror aldrig, vi kommer til at bruge Cotton Spore, så det skifter vi lige. 1, 2 og puff. Ej, hvor lækkert. Vi har en god elektrisk Pokémon nu. Det der, hvad var det? 3 eller 4 gange, han var paralyseret. Det var fuldstændig sindssygt, det der. Lækkert. Tabte jeg? Nå, sikke noget. Okay, du er virkelig værdig nok til at få Storm Badget. Jeg fik Storm Badget. Fedt. Så har vi endnu et badge nede, og vi har måske, jeg forestiller mig ikke, der går så lang tid, før jeg kan få et til. Okay, Storm Badget lærer dine Pokémon at bruge Fly, så du kan besøge byer, som du allerede har været i. Her, du må også gerne tage det. Det her. Kan vi vide, hvor vi får Fly? Det kan være, jeg skal søge på det. Det kan være, vi allerede har kunne få fat på Fly. Det lander ikke, hvis din anden Pokémon har ramt dig først. Okay, så det angreb, han brugte, det virkede ikke netop, fordi jeg lige pludselig var hurtigere end ham. Det var super godt, jeg brugte paralysering så. Det der skete, det var, at jeg fik sygt meget tæsk af det der punch, fordi min Pokémon ikke var hurtigere end hans Pokémon. Det angreb gør nemlig super meget skade, men det rammer slet ikke, hvis han først er blevet angrebet af hans egen Pokémon. Det vil sige, at hvis du var først, så ville det angreb slet ikke virke. Og fordi jeg paralyserede ham, så kunne han ikke ramme noget. Så det var super, super godt. Fordi paralysering gør folk langsommere. Det var vigtigt. Jeg vidste engang, at det var det, der gjorde nærmest, at jeg vandt. Hey, hvad sker der her? Okay, det er Cianwoods Gym Badge. Okay, så skulle du tage den her HM. Okay, vi har fået Fly med det samme. Hvor er det smukt. Vi kan flyve nu. Du vil være i stand til at bruge Fly, og du kan flyve hen til steder, du har besøgt allerede før. Okay, og moren ringer igen. Hvad har du nu købt til os? Hey, hvordan går det? Jeg har fundet en dejlig ting, så jeg kom til at købe den. Okay. Okay, så moren har sendt os endnu flere ting. Fantastisk. Ej, hvor er det vildt det her. Okay, vi har Fly nu, og det er altså cash. Det er super cash. Så lad os lige gå ind og heal op. Og imens jeg gør det, så tror jeg, vi stopper det her afsnit lige her. Fordi det her, det var et fuldstændig sindssygt afsnit. Det er som om alle de her trænere, eller gym leaders, vi har været imod i det her spil, har været fuldstændig bims. Tusind tak, fordi du har set med. Og husk at efterlade et like, efterlade en kommentar. Og så fortæl mig, hvad jeg gør godt og skidt. Alt det der snask. Get med i Hvem er den Pokémon. Og så ses vi i morgen. Og husk, hvis du vil hjælpe mig rigtig, rigtig meget, så deler du den her serie med dine venner. Vi ses. Hej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.